Pernille Madsen, lærer på Hindsholmskolen. Du har jo været så fantastisk at kaste dig ud i at samarbejde omkring det her projekt og prøve en masse af for din klasse. Kan du prøve at sige, det her med at fortælle historier på ryggen af hinanden, hvad får din klasse ud af at arbejde med det? At der kommer små smil frem. Langsomt kommer der flere og flere smil rundt, og jeg bliver simpelthen så glad i hjertet. Og opleve det. Det er en klasse, der nogle gange har konflikter, og man siger jo, at dem, man rører ved, dem mobber man ikke. Og også se, hvor harmoniske de faktisk blev, og hvor gode kammerater de var i det forløb. Det er jo meget værd. Og hvad tror du, det gør ved klassen som sådan at lave sådan noget? Når den, der modtager massagen bagefter, siger tak og fortæller, hvad der var rart, at det faktisk sætter noget i gang ved den, der har givet massagen, og jeg blev anerkendt for det, jeg gjorde. Og det synes jeg er utrolig vigtigt og spændende. Og det er nok noget af det største, man kan opleve som skolelærer, når ens børn bliver fanget af noget og grebet så meget, så tid og sted forsvinder.